Der var ikke mange tilskuerpladser tilbage herude på første dagen af Smukfolden. Men det betyder bare, at vi kan gøre festen endnu større, endnu vildere, hvis I alle sammen tropper op og gør de her to sidste dage til de største i Smukfoldens historie. Smukfold, det er en perfekt start på din smukfest. Så lad os gå!